Velkommen til Stefans video om udvidet økonomi, denne gang om økonomisk vækst. Men hvad er økonomisk vækst egentlig? Økonomisk vækst måles normalt i væksten i et lands BNP, men her er det altså vigtigt at bemærke, om BNP er målt i faste eller løbende priser. Er det målt i løbende priser, så bliver BNP altså regnet ud som produktionen gange den pris, der har i det pågældende år. Og det vil sige, at når man regner væksten ud, så vil det skyldes både vækst i produktion og inflation. Noget mere retvisende i forhold til den reelle vækst er BNP i faste priser, hvor man sætter prisniveauet fast til et pågældende år, og dermed vil man kunne regne væksten ud alene på baggrund af produktionen, det man kalder realvækst. Det er altså den reelle vækst i produktion, hvor man ikke medtager de prisstigninger, der har været undervejs. Økonomisk vækst, det skaber et større BNP, og dermed større velstand, der kan fordeles i samfundet. Derfor er de fleste enige om, at økonomisk vækst er et af de absolut vigtigste begreber inden for samfundsøkonomi. Men hvorfor er det så desuden så vigtigt? Det er det, fordi at der er påvist nogle positive sammenhæng mellem et lands økonomisk udvikling og spædbørnsdødeligheden. Jo rigere landet er, jo færre spædbørn dør. Der er også en sammenhæng mellem økonomisk udvikling og graden af demokrati. De mest udviklede lande er også de mest demokratiske. Det er også de lande, hvor miljøet prioriteres højst. Det er de lande, hvor uddannelsesniveauet er højst. Og det er de lande, hvor der generelt lever længst. Middellevetiden er simpelthen længst. Der er altså rigtig mange gode grunde til at fokusere på at få en sund økonomisk vækst. Den vil altså føre mange sunde ting med sig. Hvis man ser på, hvilke faktorer, der påvirker væksten og skaber vækst, så kan man både se på de kvantitative og de kvalitative input. De kvantitative handler altså om kvantum, mængden af input. Det kan være en større arbejdsindsats, større erhvervsfrekvens, altså en større del af de arbejdsdygtige, der arbejder, en længere arbejdstid, flere investeringer i materielle maskiner og bygninger, eller en øget udvinding af naturressourcer. Altså at man øger mængden af input. I stedet for at øge mængden, eller som supplement til det, kunne man også øge kvaliteten. Man kunne uddanne sin arbejdskraft, man kunne finde frem til noget ny viden gennem forskning for eksempel, eller man kunne have noget reelt learning by doing, hvor man simpelthen bliver klogere efterhånden, som man arbejder med et felt. Man kunne også indføre ny teknologi, måske udvikle på baggrund af noget forskning, eller man kunne indføre øget genanvendelse og genindvinding af ressourcer, genbrug osv. En sidste ting kunne være, at man fik organiseret sin produktion bedre, eller fik udnyttet sine ressourcer bedre, og dermed forbedret total faktor produktivitet. Der er altså mange forskellige muligheder for at skabe vækst. BNP per indbygger er produktet af 4 faktorer. Det handler om, hvor mange i den erhvervsdygtige alder der er i forhold til den samlede befolkning. Jo flere vi har i den erhvervsdygtige alder, jo flere er der til at forsørge hele befolkningen. Det er selvfølgelig også vigtigt, hvor høj beskæftigelsesfrekvensen er. Altså, hvor mange af de mennesker, der er i den erhvervsdygtige alder, arbejder rent faktisk. Er der mange, der ikke er i arbejde? Er der mange, der er arbejdsløse? Er der mange hjemmegående husmødre? Alle disse mennesker producerer jo ikke vækst og velstand. Det er også vigtigt, hvor mange arbejdstimer hver beskæftiget har. Det siger sig selv, at hvis gennemsnittet er 50 arbejdstimer om ugen, vil der blive produceret mere, end hvis gennemsnittet er 30 arbejdstimer per uge. Så det er selvfølgelig også vigtigt. Og så er det altså også vigtigt, hvor produktive arbejderne er. Hvor meget de hver især kan producere. Hvis man går rigtig matematisk til værks, det er sjældent nødvendigt i samfundsfag, men så kan man udregne et velstandsregnskab. Så et regnskab for, hvilken velstand man har i pågældende land, f.eks. Danmark, og hvorfor den er kommet. Er det for eksempel en høj beskæftigelsesfrekvens, eller er det flere arbejdstimer per ansat, eller er man bare meget produktiv? Det kan man altså regne på matematisk. Der er naturligvis også et indbyrdes forhold mellem de her vækstfaktorer. Hvis man ser på mængden af arbejdskraft, så kan man altså øge produktionen, det man kalder Y her, ved at ansætte flere mennesker. Men man kan altså ikke bare blive ved. For det siger jo også sig selv, at på et tidspunkt vil man løbe tør for produktionsmidler, der måske ikke være maskiner nok til alle de nye ansatte, og dermed vil kurven stagnere med tiden. Fuldstændig samme tilfælde, hvis man øger kapitalen, altså bygninger, maskiner osv. I starten vil man opleve en vækst i produktion, men på et tidspunkt vil man simpelthen måske mangle den arbejdskraft, der skal til for at betjene maskinerne, og dermed vil væksten stagnere. Den bedste måde at få vækst er altså både at øge antallet af arbejdere og materialet, altså kapitalen. Man kan også se på forholdet mellem kapital og arbejdskraft, at jo højere arbejdsproduktiviteten bliver, altså hvor meget hver enkelt medarbejder producerer, jo større behov er der for kapital i forhold til arbejdskraft. Der skal altså flere og flere maskiner og dyre redskaber til, jo mere produktiv man er. Det er selvfølgelig også vigtigt at se på,
hvilken effekt man får af de her kvalitative input, uddannelse og teknologiske fremskridt, som følger af forskning for eksempel. Der kan man se den her tidligere kurve, at hvis man ser på inputtet, så vil man opleve, at man kan hæve kurven. Man kan simpelthen gøre det mere profitabelt at investere kapital, hvis der kommer ny teknologi, eller der kommer bedre uddannelse. Effekten vil simpelthen være større. Simpelthen fordi man har en bedre teknologi, der er mere produktiv. Så det er altså også en måde, man kan øge væksten og produktionen, øge produktiviteten gennem uddannelse eller forskning. Når man ser på forskellige lande, så er de jo meget, meget forskellige udviklingsniveauer, og også meget, meget forskellige BNP'er. Og det vil Rostov forklare med sin faseteori, der har 5 forskellige faser. Det første fase for de mest uudviklede lande, det er det traditionelle samfund, som man så for lang tid siden i Danmark og de øvrige vestlige lande, hvor man altså lever alene for at sørge for sig selv og opretholde sit liv. Man har en bytteøkonomi, og man har landbrug. Når man op til stadie 2, så får vi et andet transitional society, hvor man begynder at specialisere sig inden for produktion af bestemte ting, og dermed bliver mere effektiv og bedre. Man genererer overskud, og man får opbygget en infrastruktur, havne og veje osv. osv. Så har man altså en mere udviklet økonomi end tidligere. Når vi er frem til stadie 3, take-off, det man kunne kalde industrialisering, så får vi altså udbygget nogle industrier. Vi får flere investeringer, vi får regional vækst i regioner, f.eks. i Europa, og man får noget politiske ændringer. Typisk vil man se et stærkere borgerskab, som vil kræve noget demokrati. Når vi helt op på stadie 4, så når vi altså op på, hvor der i højere grad bliver diversifikation, altså man fordeler produktionen på forskellige egne og lande, specialiserer sig, bliver innovative, bliver mindre afhængige af importer og får investeret en masse penge. Når man helt op på stadie 5, det stadie, som man vil se Danmark og de mest udviklede vestlige lande være på, så når vi helt op, hvor man er mere forbrugerorienteret, laver forbrugergoder, laver nogle, servicesektoren vil vokse, blive den dominerende sektor, som man har set det i Danmark. Altså de tertiære erhverv. Det er altså 5 faser, som Rostov mener, at hvert land vil gå igennem i økonomisk vækst. Hvor man kan se, at de allermest simple, primitive ulande vil ligge nede på stadie 1 eller måske stadie 2, hvor de højst udviklede, især vestlige lande, vil ligge op på stadie 5. Husk at skrive spørgsmål op, så du kan stille dem i lektionen. Tak for denne gang.